Jo, hej alle sammen. Hjertelig velkommen til den her video. I den her video så skal jeg være sammen med Benjamin igen. Og Benjamin, han har været stedig i dag. Normalt så plejer jeg at hente ham ved varmen, men i dag så kommer han hele vejen over til den kolde side af Herning. Jeg sagde til ham, at jeg ikke lige kunne overskue det i dag, men han ville have hans vilje, og så fik han også hans vilje. Så han kommer hele vejen fra varmen over til den kolde side af Herning. Han sagde, at han ikke kunne finde ud af det og så videre, men så kan han. Så Benjamin, han er god til at prank mig og drille mig. Så i dag så skal vi være sammen i Herning, og så skal vi finde ud af noget spontant. Så ja, glæder jeg til at se med. Husk at smide et like på den her video, og husk at få subscribet. Mange af jer, der ikke har subscribet endnu, så ja, husk at gøre det. Så venter jeg egentlig bare her på busterminalen, for at Benjamin han kommer. Han sagde, han kommer inden for et kvarter cirka. Åh, Benny er i den kolde side af Herning. Oh, hvad sker der? Er du blevet klippet af det hele? Åh, hvad så, er du blevet klippet? Ja. Det ser helt godt ud. Hvorfor har du farvet hår i dag? Det er fordi, at er det i dag, du blev klippet? Nej, det var i lørdags, jeg blev klippet. Nå. Det ser brandvarmt ud, men du plejer at få farvet hår. Ja, ja. Nå, men frisøren havde ingen farver i dag, så... Nå, hvilken farve ville du gerne have haft? Det ved jeg ikke, fordi jeg vidste ikke, om frisøren havde en farve, så... Ærligt, det ser godt ud. Jeg ved, du laver alle damerne her i Herning. Jeg laver alle damerne. Hvordan er det så en dag i den kolde side af Herning? Bliver det ikke sindssygt? Det bliver vanvittigt. Ja, han er også din fan. Vil du være med? Ja, selvfølgelig godt, Star. Hej. Skal du lige hilse på Benja? Hej, Benja. Hej, hvad så med? Hvad så med? Ja. Hvad med dig? Det går godt. Er det ikke første gang, du har set ham? Jo, ja, han er brandvarm. Han laver alle damerne. Ja, jeg tror faktisk, han skal med på klub i dag, ikke? Jo, og alle klubberne. Ja. Ja, men det er det. Var det godt i Legoland? Ja, det var det. Åh, Benja, jeg troede aldrig, du ville komme her. Nej. Men du var her engang med Lukas, men der var du der kort, hvor du blev kørt og skulle hente mig. Ja. Det var der, hvor vi skulle til Legoland, ja. Ja, nemlig. Så hvordan er det at være her en hel dag nu? Det er vildt fedt, og det skal nok blive sjovt i dag. I dag overtager vi, som sagt, Raboon City, så det bliver vildt fedt. Ja, det er det. Og ja, du overtager den kolde side af Herning, fordi du er den største gangster. Ja, nemlig. Lige præcis. Og så, Benny, er det min cykel, du må gerne sidde bagpå? Nej. Må jeg godt se. Hvad vil du gøre? Gør hvad? Bare sætte sådan en søm i det, altså. Vil du sætte søm i min cykel? Og så punktere det. Hvorfor det? Det kunne bare være sjovt nok. Nå. Skal vi prøve det? Nej, lad være, Benny. Du skal ikke ødelægge min cykel. Hvorfor har du den egentlig? Hvad med, hvis jeg køber en bil? Nej. Ej, kom. Vi skal til at videre nu. Nå, hvorfor jeg har en cykel? Jeg skal jo bruge til transport, jo. Hvad, Kisun, hvad, vi skal også hurtigt i Baboon City, jo. Ja, det. Men du har lavet aftale med dem, ikke? Ja. Har du lavet aftale med Baboon City? Ja, vi kommer. Sindssygt. Så du har reserveret nogle pladser til os? Ja. Sindssygt. Nej, ja, man behøver ikke engang reservere pladser. Ja. Man skal bare komme på. Men... Man skal bare komme, inden de lukker. Har alt åbent i Baboon City i dag? Ja, det er jeg ret sikker på. Sindssygt. Fordi det er sådan et stort område, men jeg håber alt er åben. Det er gange 3 af Viborg og Lejland. Ja, men vi skal også finde ud af, hvordan jeg kommer sådan hjem til Viborg igen. Jo. Jamen, det skal jeg nok finde ud af. Ja. Det ser godt ud, det der korte hår. Ja. Jeg tror også, at Elias, de kender dig godt. Tror du ikke det? Jo, det tror jeg. Ja. Det er fordi Benjamin, han vil gerne lave lejeaftale sammen med, kender du det, drengene? Så jeg synes bare, du skal skrive til dem, Benjamin. Skal vi bare skrive til dem? Jo. Ikke noget. Og kaste kamera i vandet. Det kunne også være fedt. Hvorfor? Men Kisman, hvor er det henne af? Det her til venstre. Ja. Men Benjamin han spørger, om jeg er lige så stor som kender du det, drengene. Det er jeg ikke. Er det ikke lidt træls, at jeg er lige så stor som dem? Jo, det er. Så hvis jeg var lige så stor som dem, så kunne vi have leget sammen med dem. Nemlig. Stop. Benjamin han fik alt muligt merchandise af Mads Christian til hans koncert. Og så han bare mistede det hele den dag. Men det var den dag, hvor han også bare løb væk fra os. Det er derfor, du skal lytte til vores råd. Jamen, det er fordi, jeg skal være sammen med Mads Christian. Bonus. Jamen, kan du huske dengang i Legoland, hvor du også mistede din pung? Jeg sagde, du skulle lægge den midt i min taske. Ja, det var også det. Ej, Benjamin. Og så skrev du til ham, eller hvad, om du må få et nyt. Men det er også dyrt for ham at give hele tiden gaver. Ja, det er det jo. Men Mads Christian, han er en god mand. Ja. Er han ikke det? Jo. Men er det ikke træls, at du har mistet halskæde, taske og alt det der, du fik af ham? Jo, det er det. Og så mindst han en billig hotel. Der er meget billig hotel derovre. Ja. Så skal vi bare være derovre, så det tænker jeg godt, vi kan. Det er sådan en ægte lille. Ja, du vil gerne til København, eller? Ja, nemlig. Betaler du hotel? Nej, jeg tænker, at det du vil tage hotel, så betaler jeg selv for at komme derovre. Okay. Er det det, du siger? Ja, men må du gerne sove i København? Ja, det må jeg godt, okay. Fordi jeg siger det til dem, at det gør jeg. Okay. Ja, snart. Så er det igen. Det. Men Benjamin han er heldig, han får mange ting gratis. Som for eksempel oplader og så videre, da han mistede det. Og så gik han ind i en butik, og så fik han det bare gratis. Er det ikke dejligt bare at få alting gratis, Benja? Jo. Det er jo det er, fordi du er kendt, jo. Er det derfor? Ja. Åh, så Benjamin han er lige med hans fans her. Kæmpe baby, man. Åh, hvad så der? Husk at sige like og subscribe. Jo, selvfølgelig. Husk at sige like og subscribe. Ja, like og subscribe, bro. Kom. Sindssygt, hvor er det varmt, Bello. Ja, skal jeg have humen på, bro. Åh, hvor er det varmt, det der.
Stile. Alle sammen status er, at vi er på vej op til et lejland. Og Benjamin, han fik muligheden for, at han gerne må cykle på min cykel, og så løber jeg. Men Benjamin, han kan ikke finde ud af at cykle. Jo, det kan jeg faktisk gøre. Nej, du sagde lige, du var bange for det. Nej, det kan jeg faktisk gøre. Nå, men ja, så vi går bare i stedet for, fordi det er frisk luft. Er det ikke det, vi siger? Jo. Okay, og vi mødte lige nogle gutter, der gerne vil have billeder med dig. Hey Benjamin, der kommer en cykel. Ja, der kommer en cykel. Hey godt, jeg ringede til dem. Det var en prank, jeg ringede aldrig til dem. Prank. Men ja, men de har åben. De har åben til klokken 7, var det ikke det, du sagde? Jo, eller 8. Vi er sponsoreret tid. Nej, det er vi ikke. Jo, det kan man faktisk godt. Man kan ikke få alt, hvad man spørger om, tror jeg. Jo, det kan man faktisk godt, hvis man aftaler det sådan i god tid. Men hvornår skal du egentlig lave videoer med Jackstyle igen? Eller sådan snart stream? Igen. Næste uge her? Ja. Skal du gå over til Jackstyle så onsdag? Benjamin, så er vi her endelig snart. Det er lige derovre for enden af vejen. Selv jeg bor i Herning, jeg vidste faktisk ikke engang, at der var sådan en her genvej. Nej. Vi er der snart. Det er fordi, jeg har været i Herning før. Nej, du har GPS der. Så det er derfor, jeg ved, hvor den er henne. Ej, lad være, Benny. Lad være, Benny. Du skal ikke bare vælte min cykel og så gå. Ej, lad være. Ærligt, du ser brandvarm ud med den der nye frisyr der. Ja. Hvorfor vil du ikke have en frisk fade? Det har jeg også fået. Det er sindssygt. Nå, det er en ny version af fade. Ja. Benjamin, han står bare og griner alle mulige fremmede folk. Ej, lad nu være. Gangstertegn. Og så Benjamin, vend på mig. Han venter ikke, men det begynder også at regne nu. Nu skal vi skynde os, Benny. Vi er faktisk heldige med, at det begynder at regne først nu, hvor vi er her. Hvad så, Benjamin? Hvordan er det at være i den koldeste Herning? Det er virkelig fedt at nå ved Baboon City, så... Ja, nu er vi i lejland igen, og vi skal lege her, og det bliver mega sjovt. Ja, lige og det her lejland, det er 3 gange større end det, vi var i før. Det kan jeg sige til dem. Det må du sætte om. Nej, Benny. Jeg kan ikke betale for dig hver gang. Du kan ikke anmelde mig for, at jeg ikke betaler for dig. Nej, men jeg kan anmelde dig for noget andet. Og det her, det siger de også. For hvad? Ja, prøv at lederen har faktisk tænkt sig at anmelde dig. For hvad? Jo, det har han faktisk tænkt sig. Ja, men det har jeg ikke. Det kan han ikke, fordi så skal jeg have alle de penge, jeg har brugt for dig. Det skal jeg tilbage. Nixon, det kommer ikke til at ske. Ja. Så må du vende i spillet. Nej, det kan jeg ikke. Men Kilsen, det er fint, men jeg siger det bare til dig. Så er du kommet her for gavs. Men det er jeg jo ikke. Jo, Benjamin, du kan... Den her ene gang ud af alle de Nix. Jo, Nix, jeg gør det ikke. Men du kan ikke anmelde mig. Hvad vil du sige? Jamen, det vil jeg godt sige noget andet. Men det er lige meget, det finder du ud af. Nej, men Jamen, jeg anmelder dig for et mål. Så kommer du her på Geos, og hvordan tager du hjem? Ja, det ved jeg ikke, men det er sådan en stop. Man kan ikke anmelde for, at jeg ikke betaler. Benjamin, du skal betale. Nej, men ikke det, men jeg anmelder bare for noget andet. Og det mener jeg, så det kan jeg faktisk gøre. Prøv at jeg får lederen til at gå efter dig. Fucking lederen, prøv at tænke på, at han kan. Bare fordi jeg ikke betaler det? Nej, det er ikke derfor. Bare for nogle andre ting. Jeg har fået nogle andre ting, hvad jeg har gjort? Ja, alle mulige andre ting. Jeg har ikke gjort dig noget, men jeg har betalt alt. Og hvis du anmelder mig, så kan jeg anmelde dig. Men det kommer til at ske. Ja, det kommer til at ske. Så skylder du mig flere tusind. Det kommer ikke til. Det kan jeg lige spørge. Hvad hvis jeg bare smutter hjem? Hvad gør du så, hvis jeg smutter hjem? Men det gør du ikke, for det var dit ansvar. Nej, Benjamin, der er ikke noget, der er mit ansvar, fordi jeg er ikke lønnet pædagog. Nej, du gør det også gratis. Gratis, hvad mener du? Jeg har givet dig alt gratis. Men det gør du. Og så Benjamin, så er vi herinde. Hvad har du at sige? Så er vi herinde. Det er vildt, vi skal lave content i dag. Og skal jeg fortælle det der, hvem der kom? I dag får vi besøg af en YouTuber. Og Kirsten, jeg synes, du skal lægge ord for det. Ja, måske så kommer Guldborg herinde. Han skal overnatte her i 24 timer, var det ikke det? Ja, natten over. Så det bliver sindssygt. Og Benjamin, han fik sin vilje, jeg betalte det hele. Lige præcis. Let's go. Benjamin, hvad så, Benja? Du er god til at presse mig til at betale. Han sagde til mig sådan, bogstaveligt talt, det ender grusomt galt, hvis jeg ikke betaler. Prøv at sige det. Det gjorde du. Du blev faktisk lidt sur. Det ender faktisk rigtig godt nu. Ja, nu har jeg betalt, så er du glad. Ja. Men jeg var lige ved at lave en skjult kamera prank på dig igen. Ja, det er også det. Men jeg fik ikke det der, hvor du sagde, at det ender grusomt galt. Radiobilerne er lukket, så det kan vi ikke prøve. Jo, Benja, prøv lige at hoppe over. Hop selv over. Status er, at vi er inde ved det her hoppe noget, og Benjamin, han er gået med alle børnene. Jeg kan ikke lige holde styr på ham, han er derovre. Han leger med børnene. Derovre er han.
Ærligt, Benny, han tager mine sko, og så løber han med den. Oliver. Det er dårlig stil, han løber med mine sko. Kan man få dem til at sætte en bestemt sang på? Den der. Altså, det er jo lige blevet sommerferie, så der er rigtig mange sådan små herinde. Og ja, Benjamin, han er måske lidt deres alder, så han elsker rigtig meget at lege sammen med dem. Så det er lidt svært at holde styr på ham, så jeg sidder egentlig bare her alene og så spiller et eller andet spil. Ja, jeg ved ikke lige, hvad Benjamin han gør. Han render rundt over det hele. Jeg kan ikke holde styr på ham, det er mega svært. Men i starten her, inden vi skulle herind, så pressede han mig til at betale. Men selvfølgelig, jeg skal nok betale og så videre, men jeg vil gerne se, hvad han gjorde, hvis jeg ikke betalte. Og det var, at han ville anmelde mig til politiet og sådan noget, hvis jeg ikke betalte og sådan noget, sagde han. Han sagde det enten grusomt galt og så videre, og så begyndte han at skubbe mig og så videre. Men selvfølgelig vil jeg gerne betale for ham, når han er med på video, og vi laver content sammen. Vi er bare nødt til at have til dig. Nej, men I må gerne give dem til Benjamin, men tusind tak. Ja, okay, så gør vi det. Vi er herinde ved det her karaoke noget, og Benjamin han skal til at give koncert til alle dem her. Så Benjamin han skal give privat feste med heste koncert. Ja, det er jo. Fortæl dem. Jamen, det skal jeg nemlig. Hallo Benny, du skal op og give koncert. Benny, du skal op og give koncert. Hvad? På det der mode på, det gør sådan, at det er langsomt. Hey, vi ses der. Alle sammen, Benjamin han siger, at hvis jeg glemmer hans ting åbenbart, så melder han mig til politiet. Benjamin, det er jo ikke færdigt. Kom lige. Hvad så, hvem vinder? Hvem vinder? Nej. Ej, Benjamin, taber du? Ja. Yeah. Benjamin, du skyder ikke engang. Jo, det gør du, men du rammer forkert. Benjamin, du taber. Hvad så? Og der skal have kysseren med. Kom med. Hvad er det for noget? Kom med, det er Star Wars shit. Jamen, jeg er for høj. Åh, hvad laver du, Benny? Lad være med at skubbe mig. Lad være med at brække min arm. Kan det vælge, jeg skal vælge? Prøv dem igen. Status er, at der er en eller anden, der har stjålet Benjamins mobil. Hvad gør du? Jamen, det er der ikke. Det er, jeg ved, der er nogen, der laver sjov med mig. Nej, Benjamin, der er en, der har taget den. Nej. Det er fordi, du lagde... Han lagde bare sin mobil, og så gik han. Benjamin, hvad gør du? Jamen, hvor er det, så jeg mener? Der er en, der har stjålet den. Der er videoovervågning. Ja. Der er en, der har stjålet Benjamins mobil. Jamen, hvem har så taget den? Det ved jeg ikke. Benjamin, er det den her? Nej, det er ej. Er det min? Så er der en eller anden, der har stjålet din. Nej, er det din? Nå, kan du glemme den? Benjamin, der er en eller anden, der har stjålet din mobil, jeg ved det ikke. Nej, det er ej. Benjamin, han har mistet hans mobil. Jeg sagde, han skulle blive med mig. Men Benjamin, du skal lytte til de ældres råd. Jeg hørte, der kom 20. Ja, det var det, jeg sagde. Jeg sagde det nej. Til dig. Nej, så... Benjamin, din mobil er væk. Nej. Jeg så faktisk også nogen på telefonen nede i lommen. Ja, se, der er nogen, der har puttet din telefon ned i lommen. Hvad gør du? Kisman, jeg mener det stort. Benjamin, jeg tror, den er stjålet for livstid. Kisman. Jeg tror, den er stjålet for livstid. Kom lige med om. Status er, at vi er i Lejland lige nu, men der er sket et uheld. Benjamin, han har mistet hans mobil. Jeg tror, der er en, der har stjålet. Men Benjamin, han har brug for hjælp fra mig, men før så ville han gerne anmelde mig til politiet, fordi jeg ikke betalte. Men så endte det med, at jeg betalte. Nej, jeg tror faktisk, bogstaveligt talt, der er en, der har stjålet din mobil, fordi du bare lagde den, og så gik du. Du skal tænke på, at en mobil, den koster et par tusind kroner. Ja. Så folk, de vil jo gerne have den, og så sælge den. En iPhone 12. iPhone 12? Ja, yeah, iPhone 12. Åh, man, Benjamin. Han lyttede ikke til min råd, og du vil anmelde mig til politiet før, og så vil du have, at jeg hjælper dig. Men Benjamin, jeg ved jo ikke, hvor den er. Hvordan skal jeg hjælpe dig? Vi finder lige ud af det, ja. Men hvordan kommer du egentlig hjem? Det har du lovet. Men din mobil? Kisman, prøv lige at hjælpe. Hvad er det nu? Må dine forældre ikke købe dig en ny mobil? Hvem giver dig ballade? Kisman, jeg mener det. Men jeg tror, den er heroppe. Kisman, er den? Har du byttet lærer? Nej, jeg ved det ikke. Har du taget den? Jeg laver en prank for ham. Fordi han løb jo med mit kamera. Så lige sammen tilbage igen. Skal vi sige det? Jeg tror... Han er vi lavet som om, at vi bare skriver en god afvendning. Her skal jeg lige hjælpe. Er det bare en? Det, der, din telefon er der. Nej, der er en, der har lagt den der i. Hvem har lagt den det her ved jeg, det ved vi ikke. Er der nogen, der har skjoldet? Det har du. Nej, Benjamin, der er nogen, der har gjort har det. Se, og du, de har endda givet dig gratis strøm, så er det ikke nogen gode mennesker, der tog den? Nå ja, men hvem er det der? Nej. Jo, det er der. Nej. Er det Kisman? Nej, ja. Nej. Okay, fint. Vi ved ikke, om det er, men det var nogle gode mennesker. De gav dig strøm. Benjamin, de gav dig strøm. Tak. Benjamin, skal du prøve op? Ja, og min oplader. Du også ud. Jeg tror, den er i min jakke. Prøv lige se. Ja, der er en, der har lagt det i min jakke. Hvor sindssygt. Benjamin.
Det er kisseren. Prøv selv at hoppe. Skal jeg prøve at lave nogle tricks, eller hvad? Jeg kan ikke finde ud af at lave nogle tricks. Kom nu. Er der nogen af jer, der kan lave nogle tricks? Nej. Okay, kom. Lad mig se dem. Okay, 3, 2, 1. Jeg kommer så. Jeg skal også. Jeg laver brændt hele. Benjamin, vi skulle have prøvet det der, da det var åbent. Men nu kan vi ikke nå det jo. Prøv at se, nu har de lukket for i dag. Benjamin, det er altså din skyld, nu har de lukket for i dag. Hvordan kan det være min skyld, når jeg sagde det? Har du 20 kroner? 20 kroner, hvorfor? Så skal han slå der. Ja. Okay, Benjamin, han siger, at han er bedre end mig til fodbold. Skal vi ikke lige tage en kamp også to? Jeg er bedre end alle. Nej, den der vinder får 1000 kroner. Også to mod hinanden, en mod en. Nej. Jo, men bossen her bagved, der vil spille med dig. Nej, også to, det kunne være sjovt. En mod en. Desværre. Hvorfor, Benny? Du sagde, jeg var klodset og dårlig til fodbold. Jamen, det er du også. Jamen, jeg er heller ikke den bedste, men vi kan godt tage en kamp. Nej, du fyrer bare en kamp. Nej, kom også, Nej, bror. Du får 1000 kroner, hvis du vinder. Nej. Kom så, Benny. Benjamin! Prøv at se, Benny. Benjamin! Du har flere fans end mig. Benjamin! Benjamin! Får du bare kroner. Så har jeg fået styr på Benjamin, og vi skal over til rutsjebanerne og lege. Det skal vi nemlig. Er du frisk på det? Det er jeg nemlig. Men, nej, subscribe. Benjamin, han elsker, når der er alle de her børn omkring ham. Ja. Yeah. Han er børnelokker. Jamen, er han det? Nej, det er... Det er dem derinde. Er du pædofil? Er du pædofil? Er du pædo? Ej, det er kysseren, der er det. Nej, det er jeg ikke. Jeg har faktisk set video på det. Prøv at se ham, han er lidt lumsk. Ja. Ej, lad være. Jeg har faktisk set video på det, så... Ej, lad være. Ja, det har jeg. Lad være. Okay, hvor har du set video på den? Nu gider jeg ikke betale mad til dig. Stop med det. Nej, lad være, Benjamin. Ej, lad være, Benjamin. Stop, Benjamin. Benjamin, stop. Det er ikke lige for godt, vi er kommet her, og så langt det meste af det bare er lukket. Men det der, det åbner klokken 6, så jeg håber, jeg kan få Benjamin derover. Når der er så mange børn herovre, Benjamin han løber bare frem og tilbage. Han leger mega meget. Benjamin, han skal til at prøve den der største rutsjebane, og det er hans frygt. Sammen med Kisuan. Ja, og det er Benjamins største frygt. Hvad? Nej, det er... Fordi det bliver mega fedt. Nej, det er fordi du har ramt 40.000 følgere inde på TikTok, så det her det er din største frygt, du vil klare. Det bliver vildt fedt. Ja. Er du bange for den? Nej, det er jeg ikke. Prøv at se, hvor høj den er. Jeg tager kamera. Tror ikke Benjamin, han er bange? Nej, det er jeg ikke. Okay, tør du så? Ja, jeg er hård gangster. Okay, er du hård gangster? Ja. Kill ham. Ja. På en side. Bare kill ham. Er du også killen? Bare kill Kisuan. Ja, kill ham. Kill ham. Alle sammen på Benjamin. Alle sammen på Benjamin. Nej, Benjamin, du ikke. Løb efter ham, løb. Han løber hurtigt. Det er med de der små ben, han kan løbe hurtigt. Med de der små ben. Det kan jeg slet ikke fange, det der. Altså, er I går bare ved siden af Benjamin, som om I hans vagter. Jamen, det er det også. Bodyguard. Prøv at spørge, hvor gammel han er igen. Hvor gammel er du, Benjamin? 51. 41. Men hans krop er ligesom 41. Det er kysserens også. Ja, han er bare jaloux. Nej, Benjamin, du har en varm krop. Du er sixpack. Benjamin, han tør ikke radiobiterne. Tør du? Jo, det gør han godt, måske alligevel. Så kan jeg sagtens betale for mig selv, hvis det er det. Hvis jeg ikke holder, hvad jeg lover, så hvis jeg ikke kommer i morgen, hvad gør du så? Så kysseren, vi laver en aftale, og den skal du bare overholde. Mm. Kunne du godt finde på at anmelde mig? Ja. Men kysseren, så er det bedst, du overholder det. Nå. Så du anmelder mig kisseren, til politiet? Kysseren, jeg mener, jeg mener. Kysseren, altså, vi gør det for content, jo. Benjamin, bliver du ikke træt? Nej, vi har en aftale, fordi du sagde også, i morgen, så bliver vi friske udvide. Du skal min lærer overholde din aftale. Men jeg kan ikke i morgen, Benjamin. Kysseren, stop. Benjamin, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jamen, så tager vi, hvor skal vi så til hende? Jamen, jeg skal noget i morgen. Kysseren, stop. Jeg tror hellere, jeg vil i byen. Nej, Kysseren, jeg mener det. Jo. Kysseren, jeg mener det. Du kan sig selv til Odense. Nej, lad være, jeg mener det. Så vi gør det for content, jo. Benjamin, hvorfor vil du ikke skyde content? Jamen det er fordi, du løber bare væk fra mig, og så siger du, at du vil anmelde mig til politiet. Nej, Kisan. Okay, fint, det skal jeg nok lade være med, men så kommer du også. Så stopper du med at sige, at du anmelder mig til politiet hele tiden? Ja, okay, fint, men så kommer du også. Men hvis du går din vilje, så siger du bare, hvis jeg siger, okay, hvis jeg ikke kommer i morgen, hvad gør du så? Så gør jeg det. Så melder du mig til politiet. Ja. Benjamin og jeg, vi skulle til at prøve radiobilerne, men så løb han væk, og nu er det lukket. Og nu løber han et nyt sted hen. Hvad gør du? Du anfaller. Så du unfollowede dem lige efter, du sagde, at du ville følge dem? Men altså, men Kisan, jeg mener det. Jeg kommer altså ikke i morgen. Jo, Kisan, jeg mener det. Overhold din aftale. Men jeg har ikke lavet en aftale. Jo, jeg sagde, du har. Ser på jo, du har. Nej, jeg sagde, jeg ser på det. Nej, Kisan, du har lovet. Kisan, jeg skal nok betale for mig selv, hvis det er det. Vi skal over. Du sagde i dag, at du ville betale, og så betaler jeg det hele.
Jamen Christian, jeg igen, igen, igen betaler det hele. Jeg skal nok betale for mig selv, så. Jeg mener det. Men det siger du, og så betaler jeg for dig hver eneste gang, og så siger du, hvis jeg ikke betaler, så anmelder du mig til politiet. Jeg mener det. Men Christian, så lad mig gøre det på en anden måde, så det er nemmere. Du sagde, at det er endelig roligt galt. Christian, så lad os gøre det på en anden måde, så det bliver nemmere. Hvad er det? At hvis du så tager fra Herning til Odense, så kan jeg nok selv finde ud af telefonen. Så jeg gør det bare med pædagogerne. Så du tager pædagogerne med? Nej. Jeg tror ikke, jeg kan. Nej, Christian, du tager fra Herning til Odense. Det var det. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan. Christian, stop. Det er ikke engang noget. Benjamin, jeg gider ikke. Christian, jeg mener det. Jeg magter ikke Odense. Christian, jamen hvor skal vi så tage hen? Jamen jeg tænker bare, at lave noget. Nej, Christian, jeg mener det. Vi skal gøre det for content. Christian, vi har en aftale. Jeg mener det. Vi har ikke en aftale. Det er jo, vi har. Jeg sagde, jeg ser på det. Christian, vi har en aftale. Like og subscribe. Jamen, du kan finde en anden ind og lave content. Men så i morgen, så laver jeg noget. Nå, de vil ikke jo. Jamen jeg kan ikke. Jeg kan ikke i morgen. Nej, Christian. Benjamin, det er også noget for mig, du løber væk og vil anmelde mig. Christian, jeg skal nok lade være med det. Christian, du har lov. Benjamin, jeg kan ikke meget. Christian, jeg mener det. Hvorfor? Christian, jeg mener det. Stop med det der, jeg mener. Jamen, jeg kan ikke i morgen. Lad være med at slå mig bare for det. Christian. Jeg kan ikke i morgen, Benjamin. Jeg kan ikke i morgen. Christian. Benjamin, jeg kan ikke i morgen. Jo, Christian. Nej, jeg kan jeg ikke. Okay, hvad sker der, hvis jeg kan ikke i morgen? Nej, Christian. Hvad vil du gøre med mig? Hvad vil du gøre med mig? Lad være med at slå mig for det. Benjamin, jeg kan ikke i morgen. Jeg kan jo. Benjamin, jeg har betalt billetten for dig i dag. Jamen, jeg betaler billet og mad for dig. Jamen, Christian, jeg skal ikke betale for mig selv i morgen. Nej, Benjamin, du får... Christian, hvad skal vi så? Fordi vi havde en aftale om du det. Kan finde en aftale med Jackstyle. Nej, men det kan jeg ikke. Jeg mener det, Christian. Hvorfor skal jeg gøre det? Jeg har ikke tid. Fordi vi skal lave content hele tiden. Det skal vi gøre. Benjamin, jeg har ikke tid hele tiden. Christian. I morgen, jeg kan ikke. Nej, Christian, vi har lavet en aftale. Nej, det er ikke aftale. Det er dig, der siger, lad mig slå mig Christian, for det. Christian, hvad så, hvis jeg får en aftale med, kender du det huset? Nej, så kan du tage over til dem. Så kan du tage over. Lad være, Benjamin. Jeg kan ikke i morgen. Christian, hvad skal vi så lave? Jeg kan ikke overholde aftalen. Jamen, Christian, stop. Lad være med at slå mig, Benjamin. Jeg kan ikke i morgen. Lad være med at slå mig, Benjamin. Jeg kan ikke i morgen. Jo. Jeg kan ikke. Lad være med at slå mig. Jamen, hvad skal vi lad være med at slå mig. Jeg kan ikke. Jamen, hvordan kan du blive sur over, jeg kan ikke i morgen? Lad nu være med at slå mig. Så kan jeg vælge at sige. Lad være med at slå mig. Jeg kan ikke i morgen. Hvad kan du vælge at sige? Jeg kan ikke. Okay, onsdag. Nej, Christian, jeg mener det. Nej, jeg kan ikke tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Christian, stop. Jeg kan ikke. Jo, du kan, Christian. Nej, hvorfor? Christian, jeg mener det. Jeg prøver at... Du ved jo ikke, hvad jeg kan i min kalender, eller ikke? Spørg Jackstyle. Christian, stop. Benjamin, jeg kan ikke. Jo, lad være. Spørg Lukas og de andre. Nej, lad være. Fordi de kan heller ikke. Benjamin, jeg kan ikke gå og være pædagoger. Nej, Christian, jeg mener det. Hvad kan der ske, hvis jeg ikke kommer i morgen? Christian, stop med at spørge sådan. Jeg vil gerne slappe af selv. Jeg vil gerne lave noget andet end content. Christian, stop. Lad nu være med at slå mig. Benjamin, lad være med at slå mig. Jeg dræber dig. Lad nu være. Men jeg kan ikke. Jamen, så sig, du kommer onsdag, så lad være. Nej, fordi jeg siger, jeg ikke kan, så kan du blive sur over det. Jamen, Christian, jeg ved, du kan. Så kan du finde en anden ven. Benjamin, du kan ikke blive sur over Christian, hvorfor vil du ikke lave content mere? Benjamin, det vil du slå mig hele tiden jo, og hvad nu siger du, at melde mig til politiet, og jeg har ikke gjort noget. Christian, jeg skal nok lade være. Lad mig slå mig. Okay, prøv at se her, det er jo klart, at jeg ikke kommer i morgen, når du slår mig sådan her. Når du ikke sidder med mig, lad nu være. Du brækker min finger. Lad nu være, Benja. Okay, okay, fint, jeg står over, hvis vi ses på den. Nej, jeg kommer ikke mere. Det er den sidste gang, sidste content dag færdig. Nej, det er det ikke. Jo. Tinker. Nej, Christian. Lad nu være. Nej, Christian. Jeg vil hen og prøve noget. Nej, vi skal lige snakke ud om ting. Jeg vil hen lande og lege. Christian, vi skal lige snakke ud om ting. Men du afpresser mig. Jeg har ikke noget valg, at jeg skal komme hjem til dig, ellers vil du anmelde mig til politiet og slå mig. Jeg kommer ikke mere, slet ikke. Christian, stop. Hvad tænker du, det er det sidste gang? Nej, det er det ikke. Lad være med at blive ved med at sige det. Det kan godt være sidste gang. Jamen, det skal det ikke. Hvorfor? Men så skal du ikke være ond med mig. Så skal du tænke sådan ind i dit kloge hoved. Lad være, du skal ikke slå mig. Okay, fint, men så ses vi også. Du gav mig en mavepumper, og du har også slået mig mellem benene. Okay, fint, så ses vi. Kan du lige sætte dig Benjamin, du er meget dominerende som en løve. Ja, det ved vi ikke, hvad det betyder. Jo, dominerende. Det betyder, at du er meget dominerende som en løve, så du vil gerne bestemme det hele. Jamen, Kristian, prøv lige at snakke ud. Jamen, jeg vil gerne hen og have noget spise. Nej, jeg vil gerne lige have, at vi snakker ud. Jeg vil hen og have noget spise. Kristian, jeg vil gerne lige have, at vi snakker Benjamin, ud. Benjamin, jeg har ikke noget valg, at jeg må ikke spise. Kristian, vi skal lige snakke ud om det. Lad være, Benjamin, du skal ikke ødelægge min kære. Lad være med at slå mig. Benjamin, lad nu være med at slå mig. Lad nu være med at slå mig.
Lad mig være med at slå mig. Du ødelægger mine ting. Åh, oh, mand, du har ødelagt mit... Lad nu være, Benja. Hvad fanden laver du? Jeg vil bare lige sige, at... Du siger en stop. Hvad er det nu? Hvorfor skal du bruge det der som våben? Lad nu være, du må ikke ødelægge mine ting. Du har fået din ting. Ja. Du har fået din ting. Så prøv, så giv mig den så. Vi ser om det virker. Sindssygt. Hvad så, Benjamin? Hvad er din plan for at lave resten af ugen? Fordi jeg kan ikke være sammen. Jamen, min plan det er, at jeg skal være sammen med Kisser. Nej, jeg har nemlig andre planer, fordi der er mange, der bliver student lige nu, så der er mange gilder, jeg skal til. Ja, nemlig så vi tager ud og leger studenter sammen. Ja. Nej, Benjamin, jeg har ikke tid sådan. Jamen, altså, bare vent ude. Vi skal nok lave mere content til jer derude. Vi holder lige en lille pause, nej, og så kommer vi tilbage. Nej, det gør vi ikke. Jo. Vi vender tilbage sådan enten i overmorgen eller sådan noget. Vi holder lige sådan en dags pause. Nej. Jeg tror, der går lige noget tids pause, men vi vender tilbage igen. Det gør der ikke. Jo, Benny. Så ja. Jeg kan ikke hele tiden. Så vi... I morgen kan jeg ikke. Ja, vi ses i overmorgen, guys. Nej, det kan jeg ikke. Jo, vi ses. Jeg kan ikke der. Vi har nogle andre alle planer. Sammen. Vi handler også om med jer. Nej, det er rigtigt. Jamen, jeg tror, jeg skal noget. Det kunne måske kunne en meget lille chance. Så vi finder ud af det meget snart igen, senere på ugen. Så, vi siger det. Holder vi ikke lidt pause? Nope. Så hvis jeg kommer, så anmelder du mig ikke? Nej. Så er det jo afpresning, Benjamin. Det er jo dårlig stil. Fordi jeg har travlt hele den her uge, fordi mine venner bliver studenter og sådan noget. Jeg melder mig og alle mulige. Men det vil jeg heller ikke, hvis du kommer. Nej, lad nu være. Hey. Lad være, Benjamin. Benjamin, lad nu være. Stop med det der. Stop. Jeg gider ikke have det. Benjamin, jeg kommer ikke på onsdag, så. Hallo, lad nu være, Benja. Lad være, man må ikke gå derhen. Lad være. Jeg kommer ikke på onsdag, så. Jeg kommer ikke på onsdag. Hvad? Man må ikke tro. Jamen, det ender... Så sidder vi lige og spiller her, og Benjamin han blev tørstig. Så han fik lige en vand. Og så skal vi spille det her og spille her. Hvad så alle sammen? Så er vi her, og vi skal til at spille. Lige nu så er status, at jeg tog væk fra Benjamin, fordi at jeg blev lidt træt af ham, fordi han tog hånden ned i min lomme, og så tog han en seddel, og jeg ved ikke, hvorfor en seddel det var, om det var 50, 100 eller 200 kroner seddel, fordi jeg har nogle kontanter i lommen, og så løb han bare, og så gad han ikke at give mig det, og så løb jeg hele tiden efter ham og sagde, at han skulle give mig den, og så grinede han bare, så jeg endte med at blive mega træt af ham, og sagde, at jeg ikke kommer i morgen, plus at jeg tager hjem nu, og så jeg i baggrunden, at han løb efter mig, da jeg cyklede, men jeg gad ikke at stoppe op og vente på ham. Han må selv finde vej hjem til Viborg. Hvis han kan finde herud, så kan han godt finde vej hjem igen, så lige nu så skal jeg bare ind og have noget at spise, og så finder jeg ud af, hvad jeg gør. Som sagt, så er status, at Benjamin han er et eller andet sted alene i Herning, men jeg er også lidt ligeglad, fordi jeg føler, at jeg behandler ham faktisk meget godt, men han er sådan lidt træls mod mig, og jeg kan ikke rigtig, man når sin grænse sådan, så cykler jeg bare væk fra ham, men nu er jeg inde og få en durum, og så tænker jeg faktisk, det var meningen, at vi skulle i byen, Benny og jeg her i Herning, men nu dropper jeg Benjamin, og så tager jeg til en privatfest, regner jeg med. Så ja, det blev slutningen af den her video. Den her video den blev ikke lige så god, men husk at smide et like på den her video. Og så husk at få subscribet, fordi der er mange af jer, der ikke har subscribet endnu. Så ses vi bare i næste video. Jeg ved ikke, hvornår næste video kommer ud. Det kan godt være, der går lang tid, at jeg lige holder en pause, fordi det er sommerferie. Men jeg håber, I får en pissefed sommerferie og hygge jer, venner. Hej hej. Peace.